vi har bygget en simpel generator, som I kan se her. Og nu vil vi egentlig bare vise, hvordan det virker. Så hele formålet er lidt at få tændt den her pære. Så nu vil vi se, om det lykkes. Yes. Okay. Så Vilma tænder strømforsyningen på cirka 15 volt. Og så tager jeg den her tæt på her med magneten. Ups, det skal man lige passe på med det her. Hold øje med pæren. Okay, så vi fandt ud af, at vi skal have en ny pære, fordi at den måske giver for meget modstand. Så vi prøver med en ny pære. Så nu vil vi lige prøve. Jeg har fået nye forsyninger her. Vi skruer den her lille pære i, og så må vi se, om det virker før. Ja, lad os lige tjekke, om pæren virker først. Så det vi gør, det er egentlig bare at tage dem her. Nej. Og så sætter vi bare i her, bare lige for at tjekke, om pæren virker. Og den skal være nede på 6. Vi skal huske, at en pære kun kan holde til 6. Så den helt ned. Pæren virker, så det. Vi skruer op for bolden igen på cirka 15, og nu burde det virke. Tak. Hvad er det klamme troldehår? Okay. Hold øje med pæren.